Jeg skal så definere sinus, cosinus og tangens ud fra enhedscirklen. Cirklen den er radius 1 i koordinatsystemet, og her kan man så tegne en vinkel. Vinklen vil røre cirklen ved et punkt, og så kan man så gå ned og aflæse cosinus til v og sinus til v på y-aksen og på x-aksen. Det betyder, at linjestykket her vil være sinus til v højt, og linjestykket her vil være cosinus til v langt. Vores hypotenuse her har længden 1, fordi det er enhedscirklen, og den har så radius 1. Tangensen er også defineret på enhedscirklen. Tangensen findes ved at afsætte vinklen v og gå ud her på hypotenosen, og hvor vi så rører tangensen, og så gå ud på, og så cirklen her, den er så radius 1, og så kan vi så gå ud på y-aksen, hvor at tangensen er vist, og finde ud af, hvad vi kan aflæse. Ved at afsætte den længde og sige, det er tangensen til v. Og det er sjældent, at hypotenosen den er siden 1, hver gang vi skal finde ud af, hvad sinus til v og cosinus til v og tangens til v er. Så derfor vil vi gerne have nogle sætninger fra sinus til v og cosinus til v og tangens til v, som vi så godt kender. Og det er altså sinus til v, det er modstående divideret med hypotenosen. Cosinus til v, det er den højtliggende divideret med hypotenosen. Og tangens til v, det er den modstående divideret